Hej og velkommen til den her video. I dag skal vi bare vi gør det her. Rami, det vi skal gøre det. Og så skal vi også gøre det med popcorn. Men lige nu har vi sådan nogle chokoladekugler. Så altså. Jeg tager altså lige okay? Ja. Der skal vi passe på, for jeg har en råd. Det er sådan nogle her, vi har. Jeg klarede det. Godt. Bedste. Det er første gang, jeg kunne Så hen i ny. Men jeg har stadig en hammer på gulvet. Jeg er her. Jeg er så god i dag. Nej. Godt. Jeg har fået 2 i munden. Jeg har fået 2 i munden, Jeg blev så dårlig. Yes. Nej. Det var det, jeg har en. Jeg skal godt prøve op i det. Ja, det må jeg sige. Ej. Altså, det er tæt på. Lukker. Lukker. 3. gang. 3. gang. Du var jo med popcorn. Jeg gør lige sidst her. Og så rammer jeg i. Popcorn. Det er de her. Og alle sammen, I kender godt popcorn. Ja? Og fyr. Når du er væk, så er der... Nej! Jeg er så tæt på. For helvede. Helvede. Du skal lige gøre sådan. Du kan se. Du har... Wow. Jeg er så dårlig med det. Er du? Jeg er god. Jeg lå også. Ja. Ej, hvad knækker det? Du klarer det, Alex. Den er stor. Altså, jeg er okay. Jeg faldt bare lige ved at brække min arm. Kan I se her? Der er en lille bit. Der er lidt rødt. Kom nu. Ja. Hey! Ham her! Han er dum. Bravo. Og det var en stor en, den her. Jeg vil se. Altså bare det der. Bare det der er vist. Det er cool. Flere gange. Yes. Hallo, altså man skal lige kunne se mig. Nej, det skal man kunne ikke. Altså, du kan ikke se mig. Altså. Hvad det skal være? Nej, det er min kanal. Det er min. Jo, det er. Det er min kanal. Og så vil jeg komme til at spise den. Nej, det var sådan. Altså, man kunne også kunne se mig. Kom lige lidt tilbage. Okay, jeg kommer. Det er lidt dårligt. Pis. Yeah! Yeah!
lige på håret. Den her. Lige på den her knorhår, I gør fat popcorn. Jeg synes, at du skal stå tilbage. Okay, undskyld. Lige på næsen, og så faldt jeg. Ja. Man skal jo kun tage dig, Anne. Jeg så, du gør det. Nej, jeg mener det her. Jeg så, du gør det. Vi kan jo se, jeg kan lige tog ind. Altså, vi kan tilbage. Ja. Der er 2 popcorn i hånden, kan I se? Altså, jeg flytter. Altså, jeg skal flytte. Kig. En smart træk, vi kan lave. Nej, det var ikke så godt. Nej, altså, du snyder. Jeg gør det her. Nej, det var så tæt på. Du gør sådan her. Det var lige meningen. Oh my god. Ej! Hvad? Det gjorde sådan højt, og så fik jeg. Jeg prøver lige at Det er første gang, jeg gjorde det her. Se, jeg gjorde så, altså, grib den. Det var højt. Det her, jeg gjorde så, jeg gjorde så her. Så det var så tæt på. Yes, man. Altså, okay, jeg fandt mig lige i siden af sofaen. Og min popcorn. Og lige på tungen. Er det ikke? Altså, når jeg går op, så skal jeg ikke se. Jeg skal se. Man kan ikke se mig, når jo det er. Lige på året. Tager vi lige sådan her chokolade. Nej. Ja. Han gør en chokolade til. Med chokolade færdig. Nu tager vi popcorn. Jeg kan ikke se mig, men jeg er okay her. Jeg er heroppe. Men jeg er jo kun kunne se dig. Mænder. Nu prøver jeg lige at gøre sådan her. Med den her. Jeg har ikke prøvet med den her. Jeg vil den her kugle ting. Ja. Med chokoladekugle. Det kunne han ikke. Lad os se mig. Hallo. Altså, hvor der er tilbage, og du gør det. Okay. Jeg skal bare lige. Bip, bip. Jeg er en lastbil. Jeg er en lastbil. Jeg kan godt se i kameraet, hvor langt jeg bakker. Man kan godt kunne se mig. Undskyld, jeg proppede lige en chokoladekugle i munden. Og det var den her. Men han gad ikke have. Undskyld mig, jeg kaster. Hvor langt er det? 8 minutter. Lige på håret, rullet ned. Hallo. Nu tager vi en popcorn. Nej, det var ikke så højt. Jeg har en på den her. Ja, lad være med at råbe kameraet. Ja, men derhen, derhen. Altså, Og derhen, så er det af min plads, og der sover der nogen, som overlager. Og så, tyk lige om munden. Det kan næsten ikke høre. okay. Men der er mit værelse. Og der er en, der sidder og slapper af. Ja, okay. Det er lige mig. Du skal nok huske dig. Og jeg kunne godt af munden. Mine bakser! Nej, det skal du gøre det der. Mine bakser! Hvad er så på dem? Hvad er på dem? Altså, det er ikke sjovt. Det er ikke
munden. Og subscribe. Ja, vi ses i næste video. På søndag. Det er ikke sikkert, det er søndag. Fredag. Måske? Det er fredag på Hvem ved? klokken 10. Nej, hvem Vi ved? ses på søndag klokken 10. Hun er lidt... Altså, det er ikke sikkert. Hey, Måske er det morgen. Måske laver en video i morgen. Husk at like. Jeg skal opvarme den her. Husk at like. Jeg skal opvarme den her. Husk at like. Subscribe. Ikke? Ja. Ja, nemlig. Og glæder jer til næste video. Måske sammen med mine venner, eller ikke. Hvem ved? Nå, vi Jeg ses. ved, men den her dealer med det her. Vi ses, guys.